Hvis jeg kan ikke få lov til at klikke længere ned end det her. Lige nu i hvert fald. Klik op. Og en ned. Må lige vente til vi er igennem. Jeg tror det er sidste vogn så. Men jeg ved så ikke, hvorfor de bygger det så meget voldsomt, når man ikke kan få lov til at køre rundt. Det gør det jo så bare en del af scenen, men det synes jeg bare er lidt synd, fordi sporene er der og sådan noget. De skulle så bare putte nogle sporskifter på. Det kunne man med bolig. Man kan lave sådan en kæmpe railyard, og så gamle sovevogne, og gamle togvogne og sådan nogle primitive perroner, og så kunne boligløs kunne bo i sovevogne og sidde op og sove og sådan noget. Og klart, det kan så ikke være stofmisbrugere, aktive stofmisbrugere og folk, der er voldsomme alkoholikere og påvirker. Folk skal så være ædru eller ikke påvirker stoffer. Og skal selvfølgelig have adgangskort og sådan noget. Der er der også været sådan en hjemløs, jeg tror det hedder Himmelekspressen eller sådan noget. Gammel sovevogn. København. Det er gamle dage der, Himmelekspressen. Så man kan vide, hvad sådan en sovegang har kostet. Sikkert mange penge, som sovevogn. Det koster halve og hele millioner. Det er nok ikke sikkert, DSB lige har noget gammelt rangerspor. Man kan lige have 5 sovevogne stående på. Hvis man købte nogle gamle rangerspor, som er tilkoblet jernbanenettet, men det er jo mange penge, det er mange millioner, så skal man jo købe grunden. Men et sted i ulandet er der Polen, og hvis man er hjemløs i København, det er jo ikke så meget, man kan sove. Man kan sove nede i Polen eller Berlin eller sådan noget. Men der er så også mange boligløse i Hamburg og Berlin og sådan. Jeg ved ikke, om man kan transportere sådan en sovetogvogn på en lastbil. Så folk behøver altså ikke at være boligløs eller ligge og sove på gaden. Der er jo så det er vores politikere, der skal hjælpe dem jo. Det gør de jo ikke, jo, så almindelige mennesker bliver nødt til at gøre det. Også politikerne i USA, de hjælper heller ikke de der millioner af boligløs. Der bliver selvfølgelig bygget boliger og de der social housing, men jo ikke nok, jo.
Det er jo flere millioner boliger, der mangler jo. Så jeg lader lige mit view være der. Jeg tror ikke, man lige sådan kan springe frem og tilbage, når vi er inde i sådan et tog her. Så vi tjekker, om sporskifteren står rigtigt. Sæt begynder at blive langt, men det er ikke så tog, der er tre gange længere end det der mindst. Eller 10 gange længere, meget meget længere end det der. Skal man tjekke sporskifteren, så deler man. Der er så to muligheder, man kan komme ind, men der er så også... Man kan også komme ind der. De her der, men der er ikke flere vogne her. Man kan også komme ind i den anden her. Der står bare ikke nogen vogne. Men det skal også man komme videre ind i noget andet. Så er man tilbage der, hvor der holder noget. Man kan bare ikke komme derind. Så prøv på, hvordan de står, de der. Så godt, synes jeg, om sporene står som der. Hvis man kommer ind her, men det er jo så, så bliver det så foran af lokomotivet. Jeg skal se, hvad der sker med hastigheden. 14. Jeg må lige tage farten ned. Lad os mig bakke ud der, så kører frem ind her. Og så det tredje spor her, for det tredje spor går videre til noget andet noget. Det tredje spor går ind og rammer den her vognstamme, der står en vogn der. Og det kan vi så kun gøre med forinden og tog. Så muligvis man kunne gøre det. Men der er ikke nogen spor, men jeg tror, at der hvor de er mørkeblå, linjen er sådan lidt mørkeblå, det der tror jeg, at sporet står. Så man så sidder så lokomotivet så bare midt i toget, så bare må bare være sådan. Nej, for det er sådan, at køre ind her. Nej, den går så den vej der. Den rammer den der vognstamme måske op her. Altså der. Den er mørkeblå der. Og mørkeblå der, gå derhen. Så går den hernede og herop. Så skal jeg også bare skifte der, så det spor her. Altså det der spor, jeg kigger på her. Så man kommer op på det der. Spor 508.
det spor her. Så godt kom derind, kan man godt. Skal lige save. Så er der ikke pis. Nej, det ved den ikke. Der er noget galt med. Åh, det gør den, fordi den er langsom nu. Må ikke klikke, det sker også det nu, så kan den altså også crash på, men den springer jo mange kilometer rundt. Nå, det skal vi så. Hvis vi skal ind der, skal vi have vores view her. Og så skal vi hernede. Hernede for enden her. Og deroppe, det er ikke sikkert, det virker der. Jeg skal også lige se, hvad der sker hernede. Der er så flere muligheder også. Den kunne stå den der. Så kan både komme ind der. Der. Så der er ikke noget her. Det er spørgsmål, hvor man kommer hen. Det er så det samme sted, man kommer hen her. Så er den nogen. Nej, det er ikke helt. Hvis man nu var deroppe, vil man køre et andet sted hen. Den vil så køre den der. Den vil så køre ud her. Den kører så bare ned her. Men der står sporet står forkert her. Altså, hvis vi kører ud over det spor, står her. Hvis man kører ind der, så bliver man afspurgt at køre frem, så vil jeg stå sporet til den vej, så man kan ikke komme videre ned end her. Kan ikke komme videre ned end der. Her. Men der er altså ikke mening, at man skal det. Så. Så, men vi kan lige kig på forinden, og så når vi er forbi der, så save, så kan man bakke lidt mere tilbage. Og så køre frem og sådan noget, men altså nu det tager flere timer. Nu er der 11% strøm. 13,2 kører vi. Nu skal jeg lige ud over den. Og noget mere saft. Hvad du skal save, det er så ikke meningen, man skal gøre det her, fordi så. Det er slet ikke sikkert, det er meningen, man må køre dernede, så det godt være, den crasher, så vil det save.
turbulens. 13.1. Den falder i fart, men ikke særlig meget. Det er fint nok, den bare falder.